For træ er der håb, står der et sted i det gamle testamente. Og i morgen er det håbet og befrielsen, vi fejrer i Spentrup Kirke. Det er vores 5. maj fejring, der blev udsat, og nu i morgen bliver afholdt her i Spentrup Kirke. Det gør den med en særlig gudstjeneste, hvor skuespiller Bodil Jørgensen, der jo her på egnen har et helt særlig plads, fordi hun spillede Gudrun Fil i filmen om Hvidstengruppen. Det er også ganske særligt i morgen, fordi hendes kongelige højhed, prinsesse Benedikte, har sagt ja tak til en indbydelse om at være med, når vi i morgen starter med festgudstjeneste i Spentrup Kirke kl. 10.30. Og efterfølgende er der både kransenedlæggelse og arrangement på Hvidsten Kro. Så er man i god tid, så er der mulighed for også at være med til befrielsesgudstjenesten i morgen her i Spentrup Kirke. I morgen, hvor Bodil Jørgensen vil prædike, og det vil hun gøre over søndagens tekst, som er teksten om vintræet, som vi er podet ind på. Jeg startede med et træ, og jeg står her under et gammelt træ, her ude foran den gamle kirke i Spentrup, fordi træer gør noget ved os. De rækker langt ned i jorden, og de skyder op i himlen, og de er for os håbs billeder. Dagen her lørdag startede på den allerbedste måde i Spentrup Kirke med en dåb. Lille Luna blev af sine forældre båret til dåben og af sin far holdt hen over dåbens vand, og af sin storesøster blev vandet tørret, og Luna blev døbt ind i det fællesskab, der rækker tilbage til dem, vi er forbundet med, og frem i den fremtid, både vores egen, men også i den fremtid, der er Guds, og i det håb og i den befrielse, vi jo fejrer, hver gang vi holder dåb, eller gudstjeneste, eller samles om evangeliets ord. Og så er der i øvrigt til i morgen en af de smukkeste steder, som jeg kender. Det er der, hvor apostlen Johannes i sit første brev siger: ingen har nogensinde set Gud, men hvis vi elsker hinanden, bliver Gud i os, og hans kærlighed er fuldt endt i os. God weekend og god søndag i morgen. Vi glæder os til at fejre befrielsesgudstjeneste her i Spentrup.